Sit up. Down. Rulle. Ned. Trille. Ned. Trille. Ned. Rulle. Ned. Down. Ej, det var super flot. Rundt. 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 Flot. Det var flot. Mega dygtigt. Ej, hvor var det dygtigt. Hop, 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 hop. Det var flot. Dygtigt. Fremad. Bounce. Bounce. Bagpole. Fus. Bagpole. Fus. Nej, hvor var det? Yes. Put it. Yes. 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 Dygtig. Sidste her. Det var flot. Meget dygtigt. Fint. Hej. Fint. Hej. Fint. Hej. Fint. Dygtig pige.